Ja. God afton och välkomna till Bergrullen. Och så säger jag välkommen till min kära vän och kollega Preben Malou från det gamla danska patroningens gamla hårbageri i det gamla Kastrup i det gode gamla Danmark. Dags Preben. Dags Preben, du gamle. Det var morsomt att ha dig här, Preben. Det är alltid dejligt att vara här. Tack ska du ha, Preben. Roll. Ja. Ja. Ja, ja, du. Vad säger du? Vad ska vi lave i dag, Preben? Ja, i dag hade jag tänkt att vi skulle lave den svenska nationalrätt. Ja, men det är sgu gott, för det har jag allereden förberett. Ja, så var det. Jag har den här, renat. Ja, nu var det var ju inte den nationalrätt jag tänkte på, men eftersom du redan har förberett så kan vi lige så godt tage en lille en, ja. Ja, det gør vi. Ja, det gør vi sgu, ja. Tror du, jeg kan prikke? Ja, så, åh, det var fint, helt du. Ja, det var. Så, skål, skål, du gamle. Skitterød. Ja. Skål, lige fidus. Ja, så. Nej, den nationalrätt jag hade tänkt vi skulle lave, det är alltså semlor. Semla? Ja. Ja, eller fastlagsbulle, ja, som man säger på svenska. Ja, och men, då är det så. Ja, ja. Jag skulle just säga. Hvordan laver man då en fastlagsbulle? Ja, det är inte lätt. Det är inte lätt. Nej. Nej, vi kanske skulle säga tala om för de danska seerna, ja, tittarna, ja, hvordan en semla är konstruerad. Ja. Kan du sige mig hvordan, ja, man begynner altså med bunden. Ja, ikke? Men det skider vi nu. Nu må vi have en lille en. Det var færdig, det går langsomt. Ja, ja. Det er lige godt, at du tager, ja, flasken, så. Ja. Så, der, og så ind til dig, så. Ja. Skål, ja, gamle. Skål, dit rødhul. Ja, skål på dig. Ja. Så, og jamen, nu skal vi færdig mig. Nu skal vi færdig mig bare semler. Ja. Ja, som heter dyger. Ja, så, ja, begynder jeg med bunden her, som jeg har gjort ordning i forvejen. Ja, ja. Og så tager jeg den her, her. Hvad er det, du har der? Det er piskefløde. Piskefløde? Ja. Ja, ja, det er vispgrætte på svensk. Ja, svensk, det er det. Ja. Den er dejlig. Ja, den ser dejlig ud, ja, du. Ja, det er den. Må jeg smage lidt? Ja, ja, du lidt, ja. Mm. Det var dejligt, ja. Det var dejligt. Jeg kunne have taget lidt mere. Det var spildegodt. For helvede, Preben, stå ikke her og spis al vores dejlige piskefløde. Preben, jeg var jo så nej, sulten. Det må man sige. Ja, men det var det så. Og den var god. Ja, ja, dejligt. Og se, når man har, så skal man have den her på trappen her. Der, så, ja, på trappen, ja. Sådan, ja. Ja, ja, ja. Så. Og så kommer her en lille. En lille en. Nej. Ikke en lille en. Nej. Din gamle fyllebult. Nej. Nej. En lille marcipanskiva, som man lægger der. Åh, oh, der ligger den dejlige. Ja, den. Ja. Der ligger den som en kæps. Ja, det gør den også. Ja, ja, det gør den, ja. Ja, og ja, så, ja. Nu, ja, er halve arbejdet gjort, så nu må vi have en. Skal vi have en? Ja, vi tager en stor en. Vi tager en stor en. Ja, ja, det er vi. Det er tungt arbejde, ja, at gøre semler. Ja, ja. Ja. Yeah. Ja, ja. I, ja, ja, hvor ser den, ja, god ud. Ja, den er ser. Det er nærmest vigtigt. Ja. Så, hold du gamle, så. Hvor er der? Hvor er der? Ja. Og så er det jo fortsatte. Ja, så tager man så selve toppen så, og så lægger man det der. Så er det fikst og færdigt. Ja, ja, det var jo dejligt. Ja, den, ja, den, han fældt, han er fuld. Ja, ja, han er fuld, ja. Det er dejligt. Ja, så er det. Ja, og dermed. Og så kan man sgu have sig en liten, så jeg har, ja, sukker. Ja. Vi må ikke glemme. Mydersukker, tager man så. Ja, så er det. Så, så er det. Det er det. Nu, ja, er det færdigt. Ja, nu er det fikst og færdigt. Nu er det fikst og færdigt, ja. Og da sørger vi tak for i aften fra Bergrullen. Vi måske skal vi sige til vores danske seere, at det går præcis lige godt med Aalborg.